Hej folkens, vi er tilbage med en giveaway. Jeg har fået 125 subs, det var dejligt, men altså, det er ikke meningen, at vi skal fejre 125 subs, men ja, det er altid dejligt at fejre noget med en lille giveaway. Så jeg ved godt, jeg har givet Dota 2 væk før, men jeg har stadig flere kopier af det, så ja. To kopier til to venner, skriv jeg er homo ned i kommentarerne, og så kan I måske vinde. Husk at subscribe, like videoen, og så skriv jeg er homo ned i kommentaren, ellers kan I ikke vinde. Og det tjekker jeg selvfølgelig efter, når jeg har fundet vinderen. Men ja. Yeah.